Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi har fået en opfordring på at sy en kjole op, og det er en helt bestemt kjole. Det er den her fra Minikrea. Den hedder 33030 og er en rigtig sød børnekjole, men i fast stof. Og der er jo nogle ting, der er lidt anderledes, når man syr i fast stof. Der er lidt belægninger, der er lidt lynlås. Så lad os prøve at se, hvordan det går med at få syet kjolen her. Jeg har valgt noget stof, som er vældig populært til, især til børn lige nu. Det er det, der hedder double gauche. Double gauche, eller to lag gaze, er simpelthen et vævet stof, som består af to forskellige lag. Og de er, hvis vi kan få fat her, ja, det er svært at se, men de er altså sat sammen med to lag her ind imellem. Og når man så vasker double gauche, så får de den der lille smule vaflede overflade, som er sådan lidt blæstofagtig. Den her er med print, med fine stjerner, og de fås med mange forskellige sjove print. Og de fås også i ensfarvet. Men det giver sådan et ekstra soft, blød look, og det er da bare lækkert til de små at have sådan noget på. Men lad os prøve at få syet kjolen. Jeg har forberedt mig med at tegne mønstret op på mønsterpapir. Jeg har valgt en størrelse 98, det er en 3 år. Mønstret det går fra 2 år og helt op til 14 år i et mønster. Minikrea har jo altid den basisudgaven, den enkle udgave af mønstret. Og når man så vender mønstret om, så er der forskellige variationer. For eksempel flæser på ærmerne eller flæse i kraven. Så der er altid sådan lidt viderebygning på mønstret i Minikreas mønstre. Jeg har klippet alle mine mønsterdele ud med en centimeter sømmerum hele vejen. Og undervejs overlocker jeg. Det kunne også være zigzag, hvis man ikke har en overlocker. Men det tager vi sådan trin for trin hen ad vejen. Jeg samler lige skuldersømmene her. Og her er det på min Faf Hobbylock 2,5. Jeg sætter i gang, og jeg har valgt en helt almindelig 4-trådet overlock. Og min differentiale den står på 1,0. Det her det er et vævet stykke stof, som ikke giver sig særligt. Så sådan overlocker jeg begge skuldersømme. Det samme gør jeg på de små belægningsdele. Det her er midt bag belægningen, og det er forbelægningen. Dem har jeg forberedt med at stryge fliseline på. Og hvis du vil have gode fif med at stryge fliseline på, så se vores video på YouTube om fliseline. Og det er nogle gange, man får indvendt de her små belægninger. Vi har jo altså en halskant herinde, og vi har en halskant her på bagstykket, og de skal selvfølgelig starte samlet, og så syr jeg den lille skuldersøm her. Sådan ser belægningen ud, når den er samlet, og så kører jeg lige en kantlok ned langs midt bag og rundt i den yderste kant, ikke inde i halsrundingen. Og det sidste jeg gør lige her på overlockeren, inden vi rykker til symaskinen, det er, at jeg lige kantlokker midt bag i begge sider. Så er vi klar til at sy den usynlige lynlås i om i ryggen. Og den skal sidde herned midt bag, og den går ikke helt ned til overskæringen til flæsen. Jeg monterer min usynlige lynlåstrykfod her på min Faf Expression 710. Og den har jo sådan en spids her, som hjælper en til at køre spiralen op, når man skal sy lynlåsen på. Jeg har en almindelig 80'er nål i, og jeg har den på almindelig ligeudsyning 2,5 mm stænglængde. Det er muligt at flytte nålen en anelse til højre eller til venstre, og jeg kunne godt lige tænke mig at få den et par skridt til venstre, lige med at holde styr på højre og venstre. Så har jeg min usynlige lynlås, som jeg skal have sat herned imellem. Jeg har ret siden opad, og nu har jeg ret siden opad på min lynlås. Så åbner jeg lynlåsen, og så lægger jeg den ret mod ret. Det vil sige, at jeg vipper den ind på denne her måde. Så skal jeg starte en god centimeter, tæt på 1,5 cm fra klumpen heroppe i toppen af lynlåsen til den øverste kant, fordi jeg skal have min belægning på her bagefter.
Det her stof er jo vævet og fast, så det er ikke så svært at styre sammen med lynlåsen. Havde det været noget, der kunne give sig, så havde jeg valgt at stryge et stykke fliseline på, inden jeg sygte den usynlige lynlås på. Og så skal jeg lige vippe spiralen ud her. Det er jo det, der er tricket med den usynlige lynlås. Og lægge den her på venstre side af spidsen. Og så kører den altså og vipper spiralen ud for mig. Og kører helt tæt op ad lynlåsen. Og på den her måde får jeg den samme afstand ind til tænderne hele vejen ned. Så er jeg hernede ved bunden af lynlåsen, og på en usynlig lynlås, der er bunden af lynlåsen cirka 4-5 cm fra kanten. Man kan ikke udnytte lynlåsen fuldt ud. Og her hæfter jeg lige hernede i bunden. Det er vigtigt at få hæftet. Sådan. Jeg tjekker lige, at min lynlås kan lukkes. Sådan der. Så skal jeg lige have markeret, hvor lynlåsen skal stoppe i den anden side. Så når lynlåsen er lukket, så sætter jeg en nål lige på den modsatte side. Lige der, hvor mit sidste sting er. Det er der, hvor jeg præcis skal holde, når jeg skal sy den anden side på. Det var da noget sej lynlåsbund. Sådan der. Så nu har jeg altså en markering af, hvor jeg skal stoppe i den modsatte side. Så åbner jeg lynlåsen op, og jeg har det liggende med retsiden opad. Og så finder jeg min ryg. Sørg for, at det ikke er snot her rundt i halsen. Og det ligger også med retsiden opad. Og så lægger jeg den ret mod ret. Sådan her. Starter med den samme afstand lige omkring 1,5 cm fra toppen her. Og syr lynlåsen på samme måde. Og nu flyttede jeg min nål 2 trin til venstre, så dem flytter jeg lige 2 trin til højre. Det kan jeg gøre nemt ved at spejlvende. Jeg ned mod min markering her med nålen, hvor det er vigtigt, at jeg får hæftet lige præcis her, hvor min nål sidder i. Så jeg får afsluttet på samme sted, som jeg gjorde i den første side. Og så er den usynlige lynlås sat i. Og bemærk, at sømmen er jo ikke syet sammen i stoffet endnu. Den er stadigvæk åben. Og så har vi en super fin usynlig isyet lynlås her. Man kan overhovedet ikke se andet lige end skyderen. Og det ligger fint glat. Og nu har jeg så et udgangspunkt her, der er lige over for hinanden, så jeg kan få min søm lukket af rigtig pænt. Så tager jeg min usynlige lynlåstrykfod af. Og jeg monterer så min almindelige lynlåstrykfod, fordi jeg nu skal op og sy tæt ind mod tænderne. Så sætter jeg lynlåstrykfoden på, så den er længst til venstre. Og så skal jeg altså have min midtbag søm syet sammen op til mit sidste sting på lynlåsen. Jeg har lige min hæfteende her, jeg kan se, hvor det er. Og det er jo med 1 cm sømrum. Og grunden til, at jeg har lynlåstrykfoden, er nu, at jeg skal op til den klump af lynlås her, for at jeg kan komme tæt på. Og tæt på, det er jo de der cirka 2,5 mm før, som et sting er. Så er det en god idé at have sin almindelige lynlåstrykfod på. Og lad os se, om vi fik en fin afslutning hernede i bunden.
sådan her. Ikke nogen tut eller noget, der svinger. En fuldstændig jævn overgang til sømmen. Så fik man remonteret en lynlås. Så er vi klar til, at jeg skal sy belægningen på. Og den skal på heroppe i halsen. Ret mod ret. Og i og med, der er fliseline på, så er den belægning lidt mere fast end yderstoffet. Det her kan få lov at strække sig. Det kan det med fliselinen ikke. Så jeg syr altid med det, der ligesom er størst nederst, ned mod transportøren. Og jeg har så de her punkter med skuldersømmene, som skal passe. Så der vil altid være en lille smule holdning i for- og bagstykke til belægningen. Så skal jeg ud, og jeg skal starte i samme linje, som hvor jeg har syet lynlåsen på. Den centimeter, inden vi har herfra. Og jeg skal ikke sy i lynlåsbåndet. Så jeg starter her en lille centimeter inde og en centimeter nede. Kører så hele vejen rundt her med en centimeter sømmerum. Og holder det her lille smule evne, der er i for- og bagstykke, fordi der ikke er fliseline på. Det holder jeg ligesom ind med fingrene her. Skubber ligesom stoffet ind til fliselinestykket her. Her kommer jeg om til skuldersømmene på min belægning og mit forstykke og bagstykke. Og jeg tænker over at vende belægningssømmerummene bagud og for- og bagstykssømmerummene foran, så de bliver vippet til hver sin side. Så kom jeg hen over skuldersømmen, og nu syr jeg hen mod afslutningen her. En centimeter nede, og jeg holder en centimeter inde parallelt med der, hvor jeg har startet min lynlås. Så sidder belægningen fast, og jeg tjekker altid lige rundt, om jeg skulle have fanget mig et lille læg, fordi jeg jo altså har en større evne i stoffet i forhold til belægningen. Det ser fint ud. Så laver jeg det, som jeg kalder for en stay stitch. Det vil sige, at jeg folder sømmerummet ind på fliselinedelen, altså begge sømmerum, og så laver jeg en smal kantstikning hele vejen rundt. Og det er altså bare en, der skal give mig en kant at bukke om, når jeg om lidt skal klippe sømmerummet ned. Så en helt smal kantstikning på belægningsdelen. Med begge sømmerum herud til højre. Så har jeg min stay stitch her, der holder sømmerummet ind i belægningen. Og så skal jeg have klippet mit sømmerum ned. Så nu halverer jeg simpelthen sømmerummet hele vejen rundt i kanten. Så ikke det ligesom strammer i rundingen. Så det er simpelthen halvdelen af sømmerummet, jeg klipper ned. Og jeg har godt styr på resten, fordi jeg har to stikninger nu, der holder mit stof. Så vil jeg lige stikke kanten her på min belægning midt bag. Jeg bukker lige sømmerummet ind og laver en lille kantstikning, så vi har styr på vores sømmerum. Sådan så er sømmerummet lige lukket fast, og det gør jeg i begge sider. Min stay stitch gør, at jeg har en perfekt kant at folde om. Jeg har faktisk ikke sat strygejern endnu her, fordi jeg har min holdekant stukket ned, og det gør, at jeg har en fin, skarp kant at folde rundingen omkring. Og så kommer vi her om, hvor jeg lige skal have foldet igen. Jeg vrider lige lynlåsen den kvarte her. Sådan, og så belægningen nedover.
Så kom vi rundt. Og så har vi styr på vores lille belægning rundt i halsen her. Og vi skal lige have trådene fjernet. Og have styr på, om det passer med lynlåsen. Det er så fint her over for hinanden. Den sidste lille ting, vi lige skal gøre ved belægningen, det er, at vi så hæfter belægningen hernede i bunden. Den tager jeg lige fat her i sømmerummet, og så hæfter jeg den her, så den ikke flapper op og kommer ud. Sådan her, så her har jeg altså fat i alle lag, og jeg har bare lige hæftet den fast her. Og det gør, at belægningen ikke springer op. Den sidder fint fast indvendigt. Det samme i den anden side. Så har vi for- og bagstykke afsluttet i halskanten og med lynlås midt bag. Så sætter jeg ærmer på nu. Og det er fast stof, så vi har et kuppelærme. Der er forskellige måder at sy kuppelærmer på. I dag vælger vi den nemme måde. Når man har klippet sit ærme, så er der en markering, der viser forstykket, og det har jeg markeret med et lille hak her. Så jeg har mit ærme nu med hakket med forstykket. Det lægger jeg ind her ved overlockeren. Og så skal jeg have forstykket lagt på ret mod ret. Sådan her. Og så overlocker jeg sømmen her. Sørg for at vende min skuldersøm ind mod forstykket. Sådan her. Og det er altså to modsatte buer, vi nu skal sy sammen. Så det er lige med at holde tungen lige i munden. Hvis man ikke er så øvet, så er det en god idé at sy den her søm på symaskinen først, inden man syr det på overlockeren. Og igen arbejder jeg med fingrene her ind imellem, fordi ærmet med buen er lidt større end ærmegabet, så jeg lige laver lidt holdning. Så det er vigtigt, når der er noget, der er forskellige størrelser, at man ikke bare strækker det yderste lag ud til at passe til det lag, der er større. Omvendt så skal man holde stoffet sammen og få det til at passe til den korte bue. Og her skal jeg holde styr på min skuldersøm, at den kommer til at vende den rigtige vej ind på forstykket. Så fik vi syet et ærme på, og jeg gentager den samme procedure i den anden side. Samtidig kantlokker jeg også lige bunden af ærmet. Så er der ærmer i, og nu skal vi have lavet afslutningen for neden. Jeg har kantlokket den nederste kant i ærmerne, og den bukker jeg op med sådan cirka 2 cm sømrum, så jeg kan trække en elastik i hernede i bunden. Syr med helt almindelig ligeudsting. En løbegang. Så mens jeg har ærmet åben hernede i bunden og løbegangen syet, så vil jeg trække min elastik igennem. Jeg har valgt sådan en flad 3,5 mm elastik. Den giver lige sådan en lille blød elastisk fornemmelse. Og jeg bruger min gennemtrækningsnål, sætter elastik ind i krokodillenæbet. Sådan der, så den sidder godt fast, og så kan jeg skubbe den lige igennem her. Så sætter jeg min maskine på 60 sting zigzag, og sætter den ned i 0 i stinglængde, sådan her. Og så kan jeg lige hæfte min elastik. Maskinen er altså stillestående hen over elastikken,
så den sidder rigtig godt fast. Så strammer jeg elastikken til. Sådan her. Og så vi får en fin lille håndled her. Der skal man simpelthen lige måle på barnet, hvor stramt man vil have det. Og så hæfter jeg igen på samme måde med tresting zigzaggen i den anden side. Sådan der. Og det samme gør jeg i den anden side. Så har vi fået elastik i forneden, og jeg skal nu sy ærme sidesømmen. Jeg gør det i begge sider, men i den ene side lader jeg lige et stykke stå åben, fordi det gør det nemmere at sy flæsen på senere. Og når jeg skal ned over denne her løbegang med elastik, så starter jeg altså her med overlocken og kører ned og vender, og så den anden vej tilbage igen. På den måde får jeg min overlock hæftet. Kører jeg her ned over løbegangen, og lige så snart nålene er ud over kanten, løfter jeg, svipper rundt og trækker sømmen helt hen under nålene igen. Og så er jeg klar til at køre min sidesøm hernede af. På den måde har jeg nu hæftet min søm helt ned i bunden her. Så er ærmerne og sidesømmen sydt sammen. Men her i den ene side har jeg altså lige ladt 5 cm stå åben hernede i bunden. For det gør det nemmere, når jeg skal sy min flæse på. Så er vi klar til flæserne. Og der er 2 lag flæser. Den øverste har en lidt rundskåren facon, og den nederste er lige. Og jeg syr den ene sidesøm på begge hold flæser. Sådan her. Der var den ene. Den anden. Så skal vi til at rynke. Da jeg klippede mine flæser, markerede jeg midt for og midt bag med de her hak. Men de hak, de har det med at gemme sig, når nu vi skal til at sy rynketråde. Så jeg markerer dem lige op her med min pink klover kridtpen, så jeg har en tydelig streg at se. Og så syr jeg 2 rynketråde med lige udsyning. Stænglængde 5 mm, og jeg skal lige have lidt ekstra evne undertråd, så jeg trækker lige min undertråd ud, henter den op på god gammeldags maner her, sådan her. Så nu bruger jeg altså ikke afklip eller automatisk hæft, når jeg laver rynketråde. Og den første syr jeg sådan cirka 0,75 mm inde. Og det er bare fuld skrald. Og klipper, så ikke noget hæft og afklip her. En mere rynketråd. Den bliver lavet cirka 5 mm fra den anden. Den første, altså længere ned på stoffet. Så tager jeg fat i undertrådene. Her har jeg begge undertråde, og så trækker jeg rynkerne ind her hen mod sidesømmen. Og det samme gør jeg fra den anden side. Så har jeg sat maskinen tilbage til 2,5 mm stænglængde. Og nu har jeg så bunden af min rundskåren flæse, hvor jeg skal have sat den store flæse på. Så jeg samler dem her i starten. Og så har jeg min pink streg herinde et sted. Den var her. Og den placerer jeg på mit hak, som jeg har markeret på den rundskårne flæse. Og herimellem skal jeg så fordele rynkerne. Og det samme hen mod sidesømmen.
sådan her. Og jeg har en markering her midt bag. Så de fire punkter er mit udgangspunkt, og så fordeler jeg rynkerne derimellem. Så syr jeg midt imellem min rynketråd. Og nu altså med stinglængde 2,5 mm. Og for at fordele rynkerne imellem mine punkter. Så er jeg ved at være ved vejs ende med at sy rynkerne på. Og så fik vi den nederste flæse syet på med rynker. Og samme procedure gør jeg nu her for oven i den rundskårne flæse og syr til kjolen. Så fik jeg rynket flæser, og nu er jeg klar til at overlukke sømmene her bagpå. Jeg overlukker hver etage, plus jeg kantlukker forneden. Og jeg kører med rynkerne opad, så jeg ved, det jeg har nederst, det er glat, så jeg ikke ligesom fanger for meget stof. Så er rynkerne syet sammen på flæserne, og nu syr jeg det sidste af sidesømmen her på overlockeren. Så skal jeg lige have lavet et ombuk forneden, og den får bare lige en god centimeters ombuk og en søm hele vejen rundt. Så kom vi i mål med kjolen, og den er fint lagt op, søde flæser, blød og lækker for sådan en 3-årig størrelse herpå. Det var Mini Kreas mønster 33030, og størrelsen er for 2 år helt op til 14 år. Syd i det lækre Dobby Goes. Husk, du kan finde meget mere syinspiration på vores YouTube-kanal. Rigtig god fornøjelse.